Super. Dejligt. Godt, vi kommer til at spille 2 hold ind i feltet. Vi kommer til at spille 5 mod 5. Og så spiller vi med to bander. Giv mig lige 3 fokuspunkter. Løb uden bold. Bevægelse uden bold, ja. Bevægelse uden bold. Hvad betyder det? Det betyder, at man skal tilbyde sig. Kan du ikke lade være med at tage en gulfod? Nej. Ja. Det er bare en anden, der tager en gulfod. Nå ja, jeg gør det. Jeg har sgu ikke det ud. Jeg har ikke set min egen trøje. Jeg er blind. Hvad siger du, bevægelse uden bold betyder? Ryk uden bold. Tilbud, så. Ja. Når man har spillet bolden, hvad så? Så skal man tilbyde sig igen. Yes. Samme sted måske. Og måske ikke. Måske skal man ny position. Yep. Nikolaj, ny. Genpres. Genpres. Hvad betyder det for dig? Det vil sige, hvis det er nu, at du har bolden, og der er nogen, der får den, så skal du hurtigt prøve at få den igen. Yes. Hvis du går i pres, hvad så? Så skal de andre gå med. De skal gå med. Hey. Når vi går i pres, gør vi det 50%? 120%. Det er godt svar. Yep. Tredje fokuspunkt, Nora. Kommunikation. Kommunikation. Snak sammen. Ikke? Hvad betyder det for dig? At hvis det er bonus nu hænger derude i hjørnet, og det er vi hernede, skal jeg få dem ned og så have midten, hvis det er nu er pres. Ja. Det er det. Det er du sige. Kommunikation. Man snakker sammen, når man har bolden, så siger man her, eller lang bold. Ja. Er det kun dem, der er i overtal, der kan bruge det at snakke? Nej. Hvordan kan undertal bruge det? Oskar? Sådan til at greje sin anden. Hvad bedre sådan. Så man kan lave et pres, hvor alle følger med. Så, hvor man står rigtigt. Jeg dækker venstre, jeg dækker højre. Jeg tager midt. Lige præcis. Ja. Ja. Eller man også lige får gejle hinanden op, hvis der man siger Nikolaj, hey, vi går med, vi går med, vi går med, kom. Man kan godt sådan råbe sådan en gang imellem, for at alle lige er med på, at vi går fandme 120% i det her pres. Ikke? Okay? Ja, de siger noget til det, men det man skal passe på, når man råber, og når man kalder og kommunikerer, det er, at man skal heller ikke bare kommunikere. Man skal ikke stå op i den anden ende og råbe og skrige efter bolden, hvis man har svært ved at få den. Man skal kommunikere rigtigt, ikke? Og det er det, vi skal lære. Kommunikere, når man kan tilbyde sig. Vi kan starte med de 2 her, der er på hver deres bande. Så bytter vi efter... Den her blå trøje på. Ja, ikke til blå trøje for dem. Skulle det ikke være en gul og en anden farve? Der er 5 gule, ikke? Okay, 4, 5. Yes. Okay? Ja. Yeah. Super. Mig og Niels, vi står her og sætter bolde i gang. Drenge, vi